stol med op, hvis de skal slå mig ned. Jeg er tung. Og jeg slår tungt. Og jeg går lige ind i dig. Og jeg regner med, at jeg kan gå langt. Ellers igen, så kan det være lige meget. Så gider jeg ikke gå ind i det. Gå ind i det 100%, og så må vi se, hvor langt det kan være. Jeg tror ikke, der er meget forskel fra at være professionel amatør. Du står oppe i ringen, og der står en mand med 2 arme og 2 ben, og ham skal du banke. Og gerne ligge ned. Så det skal nok blive godt. Til det røde hjørne, Pierre Madsen! Han er 25 år, Pierre Madsen fra Lyngby. Jeg kalder ham sådan lidt for sjovt den nye Super-Brian, fordi han er en åben og udadvendt type. Debutanten. Hvis Pierre Madsen-fanklubben, vi har er stort set lige nakken, Mads. Ja, jeg kan ikke undgå at høre dem i hvert fald. God opbakning til Pierre Madsen. Altså 15 kilo op i kampvægt. Ja, det er noget af en... Det er noget af en forskel. Er man så også 15 kilo stærkere? Nej, ikke altid. Det vil jeg tvivle på. Okay, have a good fight. Ja, altså Pierre Madsen i billedet. Og her Randy Billiard. For Louisiana har bokset en enkelt kamp. Den tabte han i september til Harris Tucker. På knockout i 3. omgang. Er Pierre Madsen allerede her lyner han med sin højre. Får lige lidt det singer ned på ringhjørnet. Jeg tror ikke, der er grund til så meget taktik. Og han går bare på, Pierre Madsen. Så forsøger Billiard også den anden vej rundt. Og han slår altså tilbage. Ja. Og igen med en venstre. Billiard. Nu skal han jo passe på, Pierre Madsen, han ikke bliver grebet af det her. Også husk, at det er en boksekamp. Og så er han nede igen. Billiard. Han melder sig klar. Randy Billiard. Det er svært at se, om han ramte ham dybt eller hvad. Kommer den igen. Det er dybt. Sætter han den dybt der, og så er det slut. Pierre Madsen. Et dybt slag. Ja. Og så var der ikke mere i den. Amerikanske bokser. Der var fysikken lidt for meget for amerikanerne. Ja, spørgsmålet var, om han var 25 kilo stærkere, Pierre Madsen. Og her kommer så det dybe stød. Og den gør simpelthen for ondt for Randy Billiard, og Per K. Hansen må stoppe opgøret. Nå, også fornuftigt nok. Det pegede kun én vej, og det gjorde det stort set fra første slag. Og det er helt åben. Ja, et bredt smil. En hilsen ud til fanklubben. TKO 1 minut og 34 sekunder ind i første omgang. Vinder i det røde hjørne.
skal bruge. Og lige en positur ud til fotograferne. Og lad os så høre fra Per Madsen, hvordan det er at have gået i ringen mod Randy Billiard og bare brugt 1 minut og 34 sekunder. Per Madsen, kort proces, kan blive dit mellemnavn næsten. Det gik utrolig hurtigt. Det var det, jeg sagde til dig forleden jo, ikke? Jeg kan bedst lide at få slå folk ned. Gik det hurtigt, end du regner med? Nej, jeg har ikke regnet så meget. Jeg skal ind og bokse, ikke? Og så tager vi noget derfra, ikke? Var du nervøs her op til kampen, eller da du gik i ringen? Nej, ikke rigtigt. Lidt, man har lidt nerver, ikke? Men prøv at holde det lidt nede, så man ikke bare går og stykker sig selv alt for meget. Det er bare boksning, som sagt. Hvad med ham? Det så ud som om, han lige fik ramt dig på gangen. Ja, det gør man jo. Man bytter. Sådan er det. Man skal bare huske at slå hårdest. Hvordan var det så at debutere i bare overkrop? Det var dejligt. Det var fedt. Så kan de også se lidt på bodyen nu. Hvad kan vi forvente os af dig her i den nærmeste fremtid? Forhåbentlig en masse kampe. Gode kampe. Knockout-sejre. Er det lidt, at du måske ikke lige fik gået lidt længere tid, så du måske kunne få lidt mere kamp i kroppen? Ja, det er lidt ærgerligt, men altså, han kunne ikke klare presset jo. Så hvis man ikke kan klare presset, så må man jo finde et andet sted.